Axel? Jack? Hvor er vi henne? Hvad er der sket? Kan I ikke huske noget? Det eneste, jeg kan huske, det er, at jeg skulle i skole. Så kan jeg ikke huske mig. Prøv lige at se, om døren er åben. Hvad skal vi gøre? Der er noget, vi kan gøre. Døren er låst. Der er ingen, der kan høre os, mand. Slap nu af, vi skal nok komme ud. Hvordan kan vi være så rolige, når vi sidder fanget her? Slap nu af, mand. Axel har ret. Hvad skal du, Jack? Jeg skal bare have noget frik. Slap af. Jackie? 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 Han er død. Og det håber lidt meget. Hvad skete der, Axel? Jeg tror, der vil være en drak. Men det er jo bare vand. Jamen, det er det eneste, han har indtaget hele dagen. Fuck, man! Hvorfor gjorde du det? Jeg var nødt til det! Hvordan kan du være nødt til det?